Altså lige når vi lige har tøjet tårne bort, ikke, så synes jeg, det var helt fantastisk. Man skal græde, når man ser Miss Saigon. Det går lige i hjertet. Jeg er dybt berørt. Det er en af verdens fire største musicaler, så det er en oplevelse, man ikke skal gå glip af. Velkommen til Dreamland! Hold kæft, hvor synger de godt. Det er jo helt vildt. Det er jo træning for de helt store følelsesmuskler. Den smukkeste kærlighedshistorie. Altså, jeg dybt rører på brodens rand, det må jeg sige. Jeg kan den her musical forfra og bagfra. Jeg elsker den. Jeg har set den fire gange i London. Meget, meget storslået. Meget, meget rørende. Man ser fysikken, aggressionerne i dansen. Du hører ordene, du hører deres vidunderlige stemmer. Musikken, der bulrer derudaf. Hvis ikke man kan hengive sig til det følelsesmæssigt, så skal man være lavet af sten, tror jeg. Jeg synes, at denne her med Saigon er fantastisk, fordi den jo også har det historiske drama indover. Det kunne have været en rigtig historie, og det er jeg vild med. Jeg er helt blæst bagover. Sikke en handling og sikke et drama. Det er en rørende forestilling på mange måder. Et fuldstændig fantastisk cast. Det er internationalt niveau, som man jo også forventer her. Det bliver også leveret her. Jeg er meget glad. Meget imponeret. Og jeg synes, det er imponerende, at de synger så flot dansk, når man tænker på, at så mange af dem faktisk kommer langvejs fra. Jeg synes virkelig, scenografien var flot. Og stemmerne, de synger fantastisk. Det er smukt, det er fantastisk, og det er kunst, men med så meget historie og så meget alvor og så mange skæbner. Allerede nu er jeg faktisk en helt klump i halsen. Det er en super flot forestilling. De brænder bare lige igennem.